er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så skal vi til et interview, jeg har glædet mig til hele ugen. Nu skal det nemlig handle om, ja, så vidt jeg ved, verdens eneste af slagsen, og den er på Ærø. Godmorgen og velkommen til dig, direktør på Det Gamle Værft, Christian Albertsen. Velkommen til. Ja, godmorgen. Tak skal du have. Og man skal jo tage tillid for at sige det rigtigt. Verdens første skibsdampskib. Ej, du siger det. Verdens første skibsdampskibssimulator. Og det er jo sådan set ligesom med vilje, at den her er det, for det er jo en skibsdampmaskinsimulator. Det er ikke en dampskibssimulator. Og så er der opfundet samtidig med, at det er verdens første simulator, ja, dampskibssimulator, så er der også opfundet et nyt ord i Danmark. Jo. Det er jo dejligt. Og når du siger simulator, jamen, så kan man sagtens forestille sig sådan en flysimulator, eller hvad man har oplevet lignende. Skal vi lige starte med starten af historien? Fordi det er jo du ude med din gode ven, I på herretur til Flensborg. Ja, det er Jørgen Friis og jeg, og en til vi på tur til Flensborg. For, ja, det er så 3 år siden om efteråret. Og der var vi ombord at se Kælerum på Alexandra, og der blev det enige om, at sådan et måtte vi have på Det Gamle Værft. Og så, da vi kom hjem, så startede Jørgen med at læse lærebogen for, hvad her den? Læren om skibsdampmaskinen ved E. Stahl. Det er sådan meget berømt dampmand. Og den læste han, ups, der faldt rørt. Den er altså tilbage fra 22. Den er fra 1922, ja. Da Jørgen var færdig med at læse den, så gik han i gang med at skrive en masse ting og sager, for uden det her, og uden alt det, Jørgen har lavet her, hvor der ikke blev nogen simulator. Og så da han læste den, så gik han i gang med at så printe den dampmaskine på hans hjemmelavede 3D-printer. Og der var planen egentlig, at vi skulle lave et computerspil, hvor man kunne få ventiler og sådan noget til at så gøre, hvad de skulle, og så kunne man få dampmaskinen til at så køre. Ja, fordi det er der jo også mange. Jeg har selv sådan et flysimulatorspil, ja, hvor man sidder med sin skærm, og man har sådan en speciel mus, og så er det nærmest lidt, som om man flyver og flyder. Og det var det, vi ville lave, bare til man styrer en... Ja, det var til at starte med, ja, at vi ville lave det, men så blev vi enige om, at det var sgu for kedeligt, og Jørgen her var meget ambitiøs, og jeg var meget betænkelig, for jeg tænkte, at det er det en ordentlig mundfuld, for jeg har ikke en skib begrevet på alt det, der ligger bagved. Altså alle hardware, software, mekanikken, så det er Jørgen, der opfundet det. Men vi bygger så et kælerum, og det er ikke bare et kælerum, det er faktisk et realistisk kælerum. Det er i halv størrelse af damperen SS Svendborgsund, som er sejlet mellem Marstal, Stryne, Rudkøbing, og bygget af Sydfynske Dampskibsselskab. Den har jeg nemlig stående ved siden af min beding, og den skal snart ud og sejle igen, regner vi med. Men altså, det bliver svært at forestille sig, fordi indtil man har set videoen med billederne på, ikke? Men altså, det jeg ville, det er at skabe den her oplevelse af, at man selv er ansvarlig for dampskibsrummet, ikke? Lige præcis. Altså, nu du kommer ind i vores simulatorrum, i kælerummet på dampskibet Svendborgsund, så skal man faktisk være imellem 3 og 4 mennesker, hvor man skal rollerne helt defineret, hvad man er. En maskinchef, en førstmester og 2 fyrbøger. For ellers bliver man virkelig stresset. Jørgen, han har prøvet så at sejle med den, for den prøvekørte nogle gange, og jeg har været inde et par gange også. Og jeg må sige, altså, man skal virkelig holde tungen lige i munden, for man skal sørge for, at tingene sker i den rigtige rækkefølge, og man skal hele tiden holde det helt ved lige. Vil du have en beskrivelse af, eller er det næste gang? Jamen, det er næste gang. Jeg skal bare lige huske at sige, at det er jo altså allerede af den 8. at I har premiere, der er mulighed for publikum at komme og se det. Jeg kan godt afsløre, jeg ved godt, hvad vi skal lave i vinterferien. Det er sådan en fantastisk ting, Christian. Nå, ja, vi skal altså lige have lidt musik, og så hvis du bagefter kan tage os igennem sådan et forløb, fordi altså, det er jo sådan, når man kommer sådan en gruppe mennesker, så bliver man sat ned til at bestille noget, ikke? Lige præcis. Men først lige god musik fra Stine Bramsen. Her er L.A.C.K. Det var Stine Bramsen her med L.A.C.K., og så er klokken blevet 8:15. Jeg besøger her i studiet fra Det Gamle Værft på Ærø. Det er Christian Albertsen, der er altså i studiet for at fortælle om verdens første skibsdampmaskinesimulator. Ja, det er godt, at du tager over. Og Christian, jeg er helt målløs anet. Altså, ikke sådan noget fandest, det har du heller gjort ind til for nylig. Jeg kan lige sige for nye lytter, det svarer lidt til, at man har de her flysimulatorer, som mange nok har set. Det her, det er bare noget helt andet. Du har taget sådan et rør med, og det er det hele starter med, ikke? Sådan de fleste kender måske fra filmen Martha, det der messingrør. Ja, det er talerøret. Ja. Det har jeg taget med for at illustrere, hvad det er god på, blandt andet. Nu skal jeg være hurtig for 3 minutter, det er ikke lang tid. Nu skal vi ud og sejle, og vi går ind og starter op i vores maskinrum. Vi kommer ind og læser instruktionerne. Og talerøret, jeg er med her, det er en del af det. Fordi det er skiberen, der puster ned, og så lægger man øret til, så giver han for eksempel en kommando, klar 5 minutter, eller 200 meter til målen, og så er maskintelegrafen, hvor så giver manøverne, og alt det sker elektronisk. Her har vi faktisk været på bagkant og forkant, for røret her er et gammelt instrument, og det mest stressige kommunikationsinstrument, der findes. Men skiberen, ham har vi sparet væk,
Jeg har hørt om fremtidens skib, der bliver førerløs, så han er bare elektronisk interviewer. Hvorimod maskinbesætningen, den er fuldtallig. Den skal være en 3-4 mand, ellers bliver man stresset, der er så arbejderne af. Der skal være en maskinchef, en førstmester og 2 fyrbøger. Og når man kommer ind, skal de roller defineres for det, at de har hver deres pladser i simulatoren. Og jeg har prøvet det, Jørgen har prøvet det, og jeg må sige, hvis man ikke er en 3-4 mand, så er det virkelig stresset at sejle sådan en damper der. For man skal hele tiden holde tryk på kælen, og man skal huske at smøre, man skal huske at rense sin røgrør, og man skal huske hele tiden at fyre ind, så man bruger mindst muligt kul. Og hvis nu man svigter på nogle af de parametre der, så sker der altså nogle ting og sager, så får det konsekvenser. For eksempel, hvis man ikke pumper olie op til at smøre med, så begynder maskinen at stå og knirk, og gør man at save ikke, ja, så får det alvorlige konsekvenser, så stopper helt balladen. Får man for meget tryk på sin kæl, og ventilen letter, og man stadigvæk gør noget, ja, så bliver man våd, for så kan det godt risikere, så sker et rørbrud, og så bliver man lige springet over en gang. Og går det helt galt, du får rense røgrørene, så vælter du med røg. Så altså, det er vigtigt for at få en vellykket sejltur, som cirka tager en halv time, og der skal man faktisk arbejde hele tiden. Og sejler man godt, så er der også tit til at se nye udsigt igennem 5 på sunde koret. Al lyden, der ligger til grund for alt det her, for den masse lyd på os, den er optaget på SS Bjørn på en tur ved sejl fra Ærskøbing til Assens med den. Og lyden, den er helt fantastisk. Du får simpelthen oplevelsen, både varmen, vandet, lyden. Nu er du inde i simulatoren, så er det som om, du er i virkelighedens verden. Jeg skulle til at sige, fordi du fortæller så godt, så jeg skal lige huske folk på, at det her, det er jo en simulator. Der sidder en hovedcomputer, som registrerer, man kan sige, alle de her ting, ja, man kan... hovedcomputeren, den hver sekund, der spørger den alle håndtag, alle ventiler, ja, transportbånd og alt, hvordan er situationen, er, hvordan de står, og så reagerer den nu fra det. Så der er virkelig mange ting, der går galt, og det er jo derfor, Jørgen har brugt, hvad der svarer til et mandår, at programmere og opbygge alt det her. Det er jo helt fantastisk, jo. Så man kan sige, alle de ting, som ser så rigtige ud, det er virkelig bare keyboards eller interfaces til en computer? Det er rent fake det hele, men det virker, og det har en fantastisk effekt, for det er alle de der, at der er lagt ind effekterne med varme og vand og knirkende lyd, hvis man ikke går, som man skal. Det giver simpelthen en total oplevelse af, at man bliver maskinmester på en damper. Og jeg ved, I har været altså meget nørdet. Det er ned i detaljen sådan noget med, at for eksempel, man giver jo godt med lige fra starten, godt med kul, så der kommer... Men så er det noget med, hvis man smager økonomisk, så er det noget med, at det ikke er ligegyldigt, hvad for nogle kul det er, ikke? Jo, ja, det er helt rigtigt. Altså, Jørgen har som sagt læst maskinmesterbogen der, og ud fra den, der er det brandværdierne af kullene, og Jørgen siger, at vi kører med Newcastle-kul, for det var bedre brandværdi i dem, end der var i Vales-kul. Kælebundens tykkelse er beregnet for, hvor lang tid det tager at fyre kælen op, og vandindholdet er beregnet, og der er ikke noget af det her, at der er fake, altså i uregningerne. Det tager bund i skibsmaskinmester-lærebogen fra 1922. Så på den måde er det helt rigtigt nok, men der er ikke noget kul eller varme eller rigtigt varmt vand. Det hele er rent faktisk fake, men på den gode måde. Og det er jo et helt fantastisk projekt, synes jeg selv. Ja, det må jeg da nok have at sige. Hvis man aldrig har været inde i den, så vil jeg sige, at man bliver blæst helt bagover, først skal man komme derind og skal prøve det. Ja. Og du har lovet at fortælle lidt mere, fordi altså, nu er I jo godt i gang med det her, det åbner. Den 8. er der mulighed for at komme og se det, så er jeg også klar til vinterferien. Men jeg ved, der er noget med, at de skal lige have et års pause, for der er noget med, nu skal man heller ikke passe i rummet. Men... Så som sagt, Jørgen her er nærmest boet i maskinrummet, ikke? Og vi har jo en plan om, at vi vil lave en kommandobro op over, sådan at vi får det fuldendt, så det vi får både navigatøren på broen, og ikke kun ham, den elektroniske kaptajn, vi har lige nu. Så derop, der skal så være en ukig og en navigatør, og så indgår det sådan et helt kredsløb, så nu kommer ud og sejle med en rigtig damper. Og den rigtige damper, det bliver SS Svendborgsund. Vi skal tale meget mere om det fantastiske projekt, Christian, lige om lidt. Men først er der den seneste fra Bruno Mars og Cardi B. Her er Finesse. En af de sange, man sagtens kunne støde på, hvis man skal ud og fejre weekend, fredag eller lørdag aften i det sydfynske. Men ny fra Bruno Mars og Cardi B. Her var Finesse. Klokken blev 23 minutter over 9. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Christian Albertsen, direktør for Det Gamle Værft. Der er jo altså her på torsdag kl. 15 holder åbningsceremoni. Det handler om, ja, så vidt vi ved, verdens første skibsdampmaskinesimulator. Og når vi siger så vidt vi ved, altså du har ikke hørt om andre, vel? Nej, og jeg tvivler på, at andre er så gale at lave sådan en, det må jeg sige. Men det, der er lidt fantastisk, nu når jeg ser, at den er blevet lavet, det er jo simpelthen, at man helt formidlingsmæssigt tager gammel maskinbog, lader den gå igennem Jørgens hoved, hans computer, og får en simulator i den anden ende. Det lyder meget nemt, det er klar over, det ikke er. Men jeg synes, det er meget fascinerende, at man kan formidle på en relativt moderne måde de gamle teknikker. For det gamle værft, noget af det, at vi er født til, det er at tage varmt maritim kulturarv. Og vi har en lille nisse, som ingen andre beskæftiger sig med i Danmark, sådan i større stil. Det er nittede stålskib og damp.
Ja. Og i Danmark har der kun to søgående damper. Det er SS Skelskør og SS Bjørn, som vi begge to samarbejder meget med. Og så har vi Jejlen på Silkeborgsøerne. Og det er altså virkelig en falliterklæring, at man ikke har mere damp i Danmark. For det var dengang, man fik dampskib nu at sejle, at man kan sige, at velstanden rigtig begyndt. For danskernes velfærdssamfund i dag, det bygger primært på handel og søfart. Og det må jeg sige, alle sejlskibene det var med til at øge velstanden rundt omkring os. Men da de større skib, større tonnage, mere tekniske skib, flere penge i det, der kan der virkelig gang i det hele. Ja. Så det er vi sat i verden for at så formidle det. Og når man ser tilbage, ikke? Altså jeg har hørt historie fra min oldefar, at det var jo ikke noget, der var populært. Altså han fældede den ene mast for at lægge damp ind, sagde folk, at han er jo gal. Jamen det er fuldstændig rigtigt, det er klart. Også nu man ser, altså overgangen fra sejl til damp, den var ekstremt lang. Hvorimod overgangen fra damp til diesel, det var næsten overnight. Så det er rigtigt nok, man var en del teknologiforskrækket, da man sejlede økologisk med sejlskibene, og så siger man kom til damperne. Hvorimod, da man gik fra damperne, og så til dieselskibene, det gik rimelig stærkt. Jeg ved, der er en masse mennesker, du gerne vil nå at sige tak til, og vi skal jo altså også lige huske at nævne, at Ellehammerfonden har bemidlet jer med 32.000, som har hjulpet til at betale materialerne. Lige præcis. Ellehammerfonden, de skal have en stor tak for det selvfølgelig. Og selvfølgelig Jørgen, som er skyldig, vi står her i dag, han skal have en rigtig stor tak. Og alle medarbejderne på værftet, som har været med til, skal selvfølgelig også have en tak. Og alle, der har vist interesse for projektet, for det er jo med til at holde gejsten op, at folk de synes, det er spændende. Så tak til alle dem. Og så skal jeg lige sige, I har jo altså en rigtig flot hjemmeside og en rigtig fin Facebook-side. På Facebook-siden kan man se de forskellige begivenheder, blandt andet arrangementet nu her på torsdag kl. 15. Og der er også noget med, at der er en lille fyrbødervand. Her på torsdag kl. 15, der er lidt fyrbøder med, og så er en øl eller en vand. Nu det kommer ud, og så ser vores simulator, og Jørgen, han er maskinchef den dag, der er sådan, alle kommer vel i havn. Jeg ved allerede nu, fordi jeg kan jo se ud på kontoret, folk så sidder klar, at vi er mange, der gerne vil over at prøve en tur i simulatoren. Hvordan gør man det? Booker man tid? Eller? Nej, det gør man ikke. Man står i kø. Det første, man går nu ved åbne i børnenes vinterferie, det er, at man køber en ballet for at få lov til at komme ind på det gamle værft. Og når man kommer ind, så er der jo alt det familiensgrej, vi har, det er jo op. Alle skærmene kører, og simulatoren er klar. Så bare kom an. Og I skal være, som sagt, 2-3-4 stykker, og hvis man kommer alene, skal vi nok finde nogle fyrbøger at hjælpe jer. Det er simpelthen et fantastisk projekt. Jeg glæder mig så meget til, at vi lægger videoen op her lidt senere. Du har også skrevet en masse billeder, så man virkelig kan få føling for det. Her vil bare sige, at tiden rækker ikke til mere, men Christian, det var en fornøjelse. Christian Albertsen, direktør for det gamle værft, der jo altså nu har verdens første fysiske skibsdampmaskinesimulator. Ja, tak skal du have for det nye ord opfundet. Tak skal du have. Tak for det, hej. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.